Aalborg Universitet kan man læse til landinspektør i både Aalborg og København. På landinspektøruddannelsen lærer vi om rigtig mange forskellige ting. Vi lærer om at udvikle byer og skabe spændende byrum. Vi lærer om lovgivning og benyttelsen af den, især med hensyn til ejendom og planlægning. Vi lærer om forskellige avancerede og nøjagtige opmålingsteknikker. Vi lærer at kortlægge og producere æstetiske kort. Vi lærer matematik, blandt andet hvordan vi kan producere et fladt kort af jorden. Vi lærer at bruge computerprogrammer til GIS-analyser. Vi lærer at beskytte naturen, men samtidig også hvordan vi kan benytte den. I Aalborg sidder alle de studerende samlet i Midtbyen, og jeg har været en tur nede på vores gang og besøgt nogle af mine medstuderende. Hej, jeg hedder Christian, og jeg går på 10. semester. En af de ting, jeg har nydt rigtig meget ved at læse til landinspektør, det er de mange gode venskaber, man får, også på tværs af semestrene. Og en af grunden til det, tror jeg, at vi har en rigtig god studenterforening, som arrangerer en masse arrangementer i løbet af året, som der er rigtig stor opbakning til. Hej, jeg hedder Jeppe, og jeg læser på 6. semester. Sammenholdet på tværs af årgangene er noget, jeg sætter stor pris på. Sammenholdet kommer fra de fællesfaglige forelæsninger, og de fester hver semester plejer at afholde i løbet af året, hvor der både er julefrokost, forårsfest og fredagsbar med forskellige temaer. Hej, jeg hedder Nina, og jeg læser på 4. semester og også studievejleder på studiet. Når jeg møder ind på universitetet om morgenen, er det ikke kun min egen gruppe eller min egen årgang, jeg siger godmorgen til, så er det alle årgange, fordi vi sidder samlet på den samme gang, og vi kender hinanden, og det synes jeg er en rigtig vigtig del af vores studiemiljø, og det er noget, jeg sætter stor pris på.